Hej alle sammen, jeg hedder Thomas Høster og er direktør ved NT. Lad mig lige til en start her give et dybfølt tak for den her kæmpe indsats, jeg har set af NT's driftspersonale, vores vognmænd og alle I mange chauffører, som har gjort en kæmpe indsats her de sidste 2 døgns meget, meget svære driftsdøgn med sne i Jylland. Det har været flot at se, så en kæmpe cadeau for at sikre, at vi på en sikker og forsvarlig vis har fået afviklet trafikken i Nordjylland. En svær start på 2024, som ellers bliver et spændende år på rigtig mange områder. I 2024 kommer vi jo blandt andet til at se plusbussen virkelig i drift i Aalborg. Den har fået en flot start. Kunderne har virkelig taget godt imod den, og det lover rigtig godt for, hvad vi forhåbentlig kommer til at se kundemæssigt også det kommende år. En anden stor ting i 2024 er, at vi til august vi kommer til at lancere første fase af det, vi kalder fremtidens kollektiv trafik, hvor vi virkelig har retænkt den kollektive trafik, blandt andet også med bedre integration af alt vores flextrafik, den åbne flextrafik med for eksempel plustur. Også rigtig spændende. 2024 bliver forhåbentlig også året, hvor vi kommer til at se elbusser i regionaltrafikken heroppe. Det bliver også rigtig, rigtig spændende at se. Vi efterhånden kommer rigtig godt gang med elbusserne i Aalborg, og få dem ud i regionalbusserne, det bliver også meget, meget spændende at se, og nytænkende i forhold til kollektiv trafik. Sidst, men ikke mindst, en af de andre måske lidt mere eksterne ting, som bliver rigtig spændende, meget rettet mod kunderne, det er, at vi jo i 2024 forhåbentlig kommer til at se at den første lancering af det digitale rejsekort, altså fremtidens rejsekort. Mere end hver 8. af vores kunder er jo i dag en rejsekortbruger, og for alle dem med over på den digitale version bliver spændende, interessant, men også udfordrende for os. Alt i alt et år, som jeg tror bliver udfordrende, spændende, men også nytænkende, så fuldstændig i NT's ånd, og jeg glæder mig meget til at samarbejde med alle jer omkring de tiltag. Sidst selvfølgelig et rigtig godt nytår til jer alle.